Jeg vil gerne vise, hvordan man kan lave en statistisk behandling af et ikke-grupperet datasæt i det gratis program GeoGebra. Jeg har fundet nogle data på fdmbenzinpriser.dk, og de her data det handler om benzinprisen en søndag i april i København. Eller rettere sagt, dataene kommer fra brugerne, der har indberettet benzinpriser i København. Og der er faktisk en hel del priser her. Der er lidt flere, end jeg ville have lyst til at behandle i hånden og med papir og blyant. Så hvis jeg skulle behandle de her data uden et program, så ville jeg nok vælge at gruppere dem i nogle prisgrupper. Men når nu jeg vil bruge GeoGebra, så kan jeg godt behandle dem som et ikke grupperet datasæt. Ja, så har jeg åbnet GeoGebra. Og når man starter GeoGebra, så er det algebra-vinduet og tegneblokken, der kommer frem. Sådan plejer det at være. Men jeg vil gerne have et regneark, hvor jeg kan skrive mine data ind. Så derfor har jeg været oppe her i Vis, i menulinjen, hvor der står Vis, og klikket regnearket frem. Sådan. Jeg vil starte med at lave mig et boksplot. Og jeg starter simpelthen med at markere alle dataene. Sådan. Og så højreklikker jeg og vælger lav liste. Så er der blevet lavet en liste herover i algebra-vinduet, og den kommer til at hedde liste 1. Og den består simpelthen af alle de data, alle de priser, jeg har tastet ind i kolonne A. Jeg kan se her, A3, det er den celle, hvor første pris står, og A4 og A5 osv. Ja. Så skal jeg ikke bruge regnearket lige med det samme, så jeg klikker, eller jeg ruller det lidt ud til siden. Der. Nu vil jeg nemlig gerne få tegnet et boksplot. Så jeg går ned i inputlinjen og skriver boksplot. Lige så snart jeg begynder at skrive noget, der minder om boksplot, lidt op, så I kan se. Lige så snart jeg begynder at skrive noget, der ligner boks, så kommer der nogle forslag op her. Og der er faktisk fire forskellige måder at bruge boxplot-kommandoen på, alt efter hvor mange parametre man sætter ind. Jeg bruger den første mulighed, den øverste, den hvor der er 1, 2, 3 parametre, så jeg klikker bare der. Og den første parameter, y-offset, den angiver, hvor på y-aksen boxplottet skal tegnes. Jeg tror, jeg skriver 2, fordi så kommer det til at ligge her i højden 2. Passer meget godt. Y-skalering, det er, hvor bred boksplottet skal være. Der skriver jeg 0,5, fordi så vil bredden gå 0,5 ned fra 2 og 0,5 op fra 2. Så i alt får bredden 1. Det passer vist meget godt. Og så til min liste med rådata. Og den har jeg jo lige fået lavet, det er den, der hedder liste 1 heroppe, så der skriver jeg bare liste 1 hernede. Sådan. Så trykker jeg enter. Ja, jeg kan jo ikke umiddelbart se, at der er sket noget. Men det er fordi, at boksplottet ligger ikke på den del af x-aksen, som jeg kan se. Jeg kan jo se, at den mindste pris var 11,4. Og jeg kan jo ikke engang se 11 her. Så jeg skal lige have rykket. Jeg klikker lige i tegneblokken. Og så klikker jeg her på flyt tegnefladen. Og så kan jeg se, at nu kommer der faktisk noget boksplot frem her. Men det er jo vældig småt, og jeg kunne godt tænke mig at få zoomet lidt ind på den. Så jeg hiver. Så jeg flytter lidt, og så hiver jeg i x-aksen på den her måde, så får jeg skaleret den og får zoomet lidt ind på x-værdierne, uden at ændre
på den anden dimension, y-aksen. Y-aksen kommer længere og længere ud til venstre, men det gør jo ikke noget, jeg har for så vidt ikke brug for y-aksen. Sådan, så tror jeg, jeg er tilfreds med det. Og så klikker jeg lige her i markeringsværktøjet, fordi så kan jeg lige flytte det her A lige med 11,89. Det er faktisk medianen. Det er det, der bliver opfattet som værdien af boksplottet. Det er også det, der står herovre i algebra-vinduet. Men i stedet for A, så kunne jeg tænke mig, at den hed median, så jeg højreklikker og vælger omdøb til median. Sådan. Ja, så har jeg mit boksplot. Hvis nu jeg skulle kunne aflæse lidt på det, så ville det være meget rart med nogle gitterlinjer. Og dem kan jeg få frem ved at højreklikke her i tegneblokken, vælge tegneblok og gitter. Og så klikker jeg lige af, at jeg gerne vil se et net. Jeg kan lige se her. Jeg kan se, hvordan det ser ud. Og så kunne jeg tænke mig lige at definere nogle afstande. På x-aksen kunne jeg tænke mig, at det var 0,1 i stedet for 0,2. Og y-aksen, den har jeg for så vidt ikke rigtig brug for, så den kan jeg jo bare give en høj værdi. 10 for eksempel. Eller 100, så tror jeg slet ikke, jeg kan se den. Sådan der, og enter. Og så klipper jeg den væk. Sådan, vi kan se, nu er der kun stiplede linjer ned til y-aksen, ned til x-aksen, og y-aksen, de vandrette linjer, er helt forsvundet. Så kan jeg jo simpelthen kopiere tegningen og sætte ind i et Word-dokument. Nu vil jeg så gerne have GeoGebra til at beregne kvartilsættet. Jeg kan selvfølgelig godt aflæse det her på boksplottet, men det kan jo godt være lidt upræcist. Godt nok får jeg at vide, at medianen er 11,89, og jeg kan se, at den må falde sammen med den øvre kvartil, men der er faktisk også en mulighed for at få beregnet kvartilsættet. Jeg går over i regnearket igen og markerer alle data. Sådan. Og så går jeg op her i enkelt variabelanalyse. Og kontrollerer lige, at det rigtige mine data ligger i regnearket fra celle A3 til celle A52, og så trykker jeg på analyser. Det kan godt være, at det ser lidt anderledes ud, når I gør det. Det kommer lidt an på, hvordan analyseredskabet lige er blevet brugt sidst. Men hvis jeg klikker her på det her ikon, vis statistik, så kommer der i hvert fald nogle tal frem her. Og det første af dem, det der hedder lille n, det er 50. Det er simpelthen antallet af observationer. Jeg har 50 observationer i mit datasæt. Middel, det er middelværdien, middeltal, gennemsnittet. Det er 12,0074. Så den gennemsnitlige benzinpris i mit datasæt, den er altså på 12,0074 kroner per liter. Så kommer der en række tal, som, eller de to næste tal udtrykker, hvor spredt observationerne ligger. Det vil jeg ikke komme nærmere ind på, og jeg vil heller ikke sige noget om de næste to tal. Men her nederst, hvor der står min, det er simpelthen den mindste observation, så den laveste pris, det er 11,4. Q1, Q, det står for engelsk kvadrant, starter med Q, eller kvartil starter med Q. Q1, det er nederkvartil, 11,82. Medianen 11,89, som jeg allerede vidste, og øvre kvartil er også 11,89, de falder sammen. Og den største værdi, maksimum, det er 12,62. Så her kan jeg altså se tallene, deskriptorerne for mit datasæt. Ja, men jeg kan også se noget mere. Jeg kan faktisk også se en slags boksplot. Det ser godt nok lidt anderledes ud end det, jeg lige selv havde fået tegnet, det er fordi, at indstillingerne er lidt anderledes i det her værktøj. Jeg kan se histogram, og jeg kan se søjlediagram. Det minder jo lidt om et pindediagram. Så det kunne man jo sådan set godt bruge, hvis man havde lyst til det. Så man kunne simpelthen her
overføre det til klipbordet og sætte det ind i et Word-dokument. Det her kopier til klipbord, det svarer til Ctrl-C eller Command-C på en Mac, og så kan man simpelthen indsætte med Ctrl-V eller Command-V. Ja, jeg klikker væk igen. Ja, men det var lidt om, hvordan man kan bruge GeoGebra til at lave en statistisk analyse af et ikke grupperet datasæt.